Haha. Ja, bare kom med. Vi er her på Darwin, ikke? Og så kommer Lund. Og han siger, han har landet hardflip. Hvor var det, du landede hardflip? På Nexø. På Nexø, ja. Nexø. Ja. Og det tror jeg, Emil, ikke en skid på. Forstår du det? Ja. Ingen skid. Så jeg giver Lund 100 kroner, hvis han laver det. 100... En hund. Flat, mener du? Ja. Glem du. Det kan jeg sgu. Okay. Hvilken som helst måde, og du har 5 forsøg. Du har 5 forsøg, og du må godt gøre det på bokser eller muligt. Du må gøre det, som du vil. Lund, prøv lige at vente. Gør det, som du vil. 5 forsøg. Okay, så er du. Hvad? Uden kontekst. Okay, den galt ikke, eller hvad? Nej, okay, så du siger, hvor du vil gøre det. Jeg tror, jeg starter med den der bokser. Han får 100 kroner, hvis han gør det. Ja. Jeg tror ikke en skid. Nej, mig. Jeg tror kraft ikke en skid på, han har landt hardflip. Hvor gør du det? På den der? Okay, det er i orden. Du er ikke klar nok på det her lukke. Uha, se. Emil! Hva? Jeg kom derop af en boks, og... Den der lige. Jeg kom derop af. Hvor går du op af herhen? Fuck, man. Prøv igen, du har 4 forsøg, så. Det er altså 100 kroner. Du kan gå i biffen med damen, hvis du vil. Så skal hun selvfølgelig betale noget, men... Ja, skyder han bare. Ja. Jeg vil faktisk sige, du var tæt på. Ja, ja, så siger vi det. Tre forsøg. Jeg sætter den op på 200, hvis du gør det. Skal vi sætte kickflip på en vej op? Ja. Så vend lige, Lund. Og så løber en hardflip. Tre forsøg tilbage. Det er 200 kroner, vi spiller om. Kræft, ligesom bingo, der kommer i aften. Bingo vange. Nå, okay. Sidste... Nej. Han har sgu da 2 forsøg, ikke? Du har 2 forsøg, Lund. Altså tilbage. Du har 2 forsøg mere. Hvis du lander nu, får du 300 kroner. Du har 1 forsøg. Åh, du landede sgu da i Nexø, ikke? Ja, jeg brugte 4 timer på den. Åh ja, det kan man også lave. Men nu har du altså kun et forsøg. En øvelse gør mester, ikke? Så du har brugt 4 timer. Han er ikke en skid ved hardflip. Fuck, man. Ærgerligt. Nå. Det er skatelop.